Ja, Jørgen Demilius, velkommen til. Du har alligevel lavet en del. Ah, det her, det er jo bare en lille promille. Det er jo små fragmenter af en gang. Tillykke med jubilæet 45 år. Ja, det er sådan et halvt jubilæum. Ja. Hvordan, lad os jo starte med, hvordan det hele startede. Ja, det er en rigtig god idé. Ja. Ja, det var i virkeligheden en protest. Dengang, der var det jo voksenvælde. Ungdommen havde svært ved at kommentere. Danmarks Radio sendte meget lidt for ungdommen, og de sendte slet ikke noget musik. Lige pludselig bestemte man, at der skulle komme en musikkanal. Og sådan en havde der været i Sverige og på BBC et stykke tid, og nu skulle Danmark også have en. Og jeg glædede mig som et barn til juleaften. Min altopslugende interesse, det var rockmusik. Jeg brugte alle mine lommepenge, som jeg surt tjente ved at gå i byen for ismageriet, på udenlandske rock- og popaviser, og det var svære at få. Man skulle ind til hovedbanegården for at få fat i dem. Så jeg så frem til det her, og da den så endelig kom, så havde de jo ansat nogle gamle nogen på 45 år til at varetage ungdomsprogrammerne. Og de havde altså ikke sat sig ind i, man skal huske på, at dengang var rockmusikken helt ny. Så deres verden, det var jo stadigvæk Frank Sinatra og Judy Garland og den type. Ikke et ordentligt ord om det, men det var ikke lige det, jeg så frem til. Og så gjorde de jo det, at de gik ud sådan på, i skolegårde og på skøjtebaner der i vinteren 1963 og sagde, lille Peter, hvad vil du høre for en sang? Og lille Peter sagde, måske han ville høre, nu giver jeg bare et eksempel, Let's Dance. Og så gik de hjem, Let's Dance, Let's Dance. Det var så et af tidens store hits, det anede de ikke. Så stod de op i kartoteket, og så spillede de en Glenn Miller-melodi, der også hed Let's Dance. Og jeg blev så ophidset over det her. Så mit ungdomsoprør, det kom jo lang tid før 60'ernes ungdomsoprør, noget senere i 60'erne. Så jeg skrev et godt gammeldags brev. Det var jo før e-mailen og sådan noget. Frimærke på at sende ind. Men jeg drømte der ikke om, hvad det medførte. Og det må jeg jo altså sige, at Danmarks Radio var progressiv. Jeg kom ind, de ringede mig op. De vidste godt, der var noget galt. De ringede mig op, og jeg bad mig om at komme ind og uddybe min kritik. Og jeg tænkte, ja, det skal jeg da gerne. Hvis de virkelig ikke forstod det, jeg havde skrevet, så skulle jeg da gerne komme ind. Så jeg satte mig ind og troede, at jeg skulle sidde ved et skrivebord og fortælle Hemming Hartmann Petersen og Pedro Biker og de her mennesker, der nu varetog det. Men det skulle jeg ikke. Jeg skulle proppes ned i en direkte udsendelse og kunne fortælle alle lytterne, hvad det var, jeg var utilfreds med. Det gjorde jeg. Og så gjorde jeg det, at jeg samtidig kom med et konkret forslag, som jeg i øvrigt lige fandt på. Fordi jeg lyttede jo til Radio Luxembourg, da Danmarks Radio nu ikke ville spille al det her dejlige musik, der var rock'n'roll. Og for mig, der var noget af det bedste, det var en top 20. Jeg sagde, lav dig en hitliste, så kommer I jo ikke galt afsted, fordi det er jo nogle givende melodier, og så spiller I jo ikke nogen forkerte. Så kom programchefen efter det her program og sagde til mig, at det er da en glimrende idé, det kan vi så ikke lige gøre. Kan du ikke gøre det næste uge? Og så får du 25 kroner. Ja. Og hvad han ikke vidste, var, at jeg gerne ville have betalt 25 kroner for det. Men altså 25 kroner var for det første meget for mig, men det var slet ikke det, der betød noget. For jeg kom jo bare ind for at fortælle dem alt det her. Men nu vidste jeg tilfældigvis godt, hvordan man lavede en hitliste, for det havde jeg jo læst mig til i alle de her engelske musikblade. Så det, jeg gjorde, det var, at jeg kom ind om lørdagen, og en tirsdag, jeg skulle så producere den her hitliste, ringede rundt til 20 pladeforhandlere. Ja, dengang gik man altså i skole om lørdagen. Kom ind, jeg havde lige halvanden time ind til butikkerne lukkede. Jeg skal nok gøre det hurtigt, det her. Ringede rundt til en Fona på Bornholm og en ekspert i Frederikshavn, og de vidste lige præcis, hvad der var deres mest solgt. Der kom ikke så meget dengang. Og så lagde jeg dem simpelthen sammen, gav nummer 1 20 point for de forskellige forretninger. Vips, så havde jeg en hitliste. Og så sad jeg jo der, og om tirsdagen, så var jeg jo klar med min hitliste. Og så gjorde jeg noget andet, uden at vide det. Utrolig smart. Jeg havde kun en halv time. Men for mig var det en top 20, en hitliste. Så jeg nævnte hver anden melodi og spillede hver anden melodi. Så kom programchefen Kai Brun løvende ned bagefter og sagde, Jørgen, vi har den største telefonstorm i hele Danmarks Radios historie. Vi bliver nødt til, at folk protesterer over, at du nævner alle de her dejlige melodier, som vi ellers aldrig spiller, men du springer dem over. Næste tirsdag bliver du nødt til at have en hel time. Så fik jeg 50 kroner. Det var i virkeligheden sådan, det startede. Skal jeg have alt det? Ej, hvor fantastisk. Nej. Tak. Tak fordi du kom. Ja, selv tak.